Cirka 50 kvinder nød det gode vejr lørdag, da de deltog i strikke, hækle og nørkle eventet på Rådhuspladsen. Vi har samlet en masse kvinder, som har lyst til det. Og så har vi inviteret nogle af profferne, kan man sige, som fortæller lidt om nogle forskellige grene inden for strikning og hækling. Vi har Ulla Madsen med fra Strikkedysten, der fortæller om et projekt, som hedder Dronningestrik. Det er simpelthen, hvor de malerier og ting, dronningen har lavet, så har man strikket dem op til tørklæder og jakker og forskellige ting. Så har vi Lonnie med fra Spruttergruppen. De hækler små blæksprutter til neonatalafdelingerne på sygehusene. Og det har været sådan for, at der var lidt underholdning og lidt hygge her. Og de er så også med til at kan hjælpe, hvis man har nogle udfordringer med det, man selv sidder med. Og så mødes vi egentlig. Det drejer sig om at komme og hygge sig. Det er sådan det vigtigste af det. Og hjælpe hinanden, hvis der er nogle udfordringer med et eller andet. Eventet er ikke nyt. Vi gjorde det første gang i 18. Og der kom det så af, at der var nogen, der spurgte, hvor man kunne mødes. Og så mødtes vi nede på havnen. Jeg har en lille butik dernede, der mødtes vi rundt om. Og så har de siden spurgt, kan vi ikke gøre det igen, kan vi ikke gøre det igen? Så har vi haft det her kære corona, og det har så gjort, at der er gået noget tid, før vi har kunnet igen. Så vi holder det i dag, og så holder vi det igen den 21. august. Og så laver vi det til noget årligt tilbagevendende begivenhed her i Fredericia. Og solen, ja, den strålede ned på deltagerne. Jeg har i 2 måneder gået og sagt, at det blev godt vejr i dag. Og det er så simpelthen så heldig med, at det er blevet. Så vi startede ind i teltet i formiddags, og så er folk rykket ud efterhånden, som solen er kommet frem. Håbet er, at næste gang kan man samle flere til arrangementet. Næste gang så regner vi med, at vi kan samle 100. Eller at vi må samle 100. Ja. Så det har været corona, der har været med til at lidt at bestemme, hvor mange vi har været.